Det her er Campus Nordsjælland. Udendørsarealerne, dem er der ikke meget ved. Derfor tager vi et lille koncept her, som består af en basketballbane, og der er en fodboldbane, og der er nogle podier, som man kan opholde sig på. Her har vi en, der er træt af at sidde til undervisning, og da der bliver pause, så vil ham og nogle andre af hans venner, de vil ud og bevæge sig lidt. Det er de ikke de eneste, der vil. Nu er der nemlig mulighed for at sidde udenfor. Man kan sidde og snakke med sine venner i pausen. Man kan høre lidt til, hvad man laver på tværs af uddannelserne. Måske man kan slikke lidt sol, spise sin madpakke. Og frem for alt, så får områderne en ny værdi, som har rekreative potentialer.